Så er vi færdige med at spise. Vi går lige en tur rundt og kigger på området lige her omkring. Midt i en bagende sommersol. Der er 33-35 grader i øjeblikket. Vi er på vej ned til stranden. Der er nogle totempæler af en eller anden art. Jeg ved ikke lige, hvad de skal forestille. Nu bevæger os videre ned på stranden. Det er jo så absolut en strand, der kan måle sig med de hjemlige breddegrader. Det er så lige derude af. Gå lidt videre derud af. Heldigvis et par sandaler på, så ellers så havde jeg da nok skoldet tæerne på det sand her. Så er vi ude på træbroen. Og vi tager lige view den ene vej. Der er så restauranten, hvor vi lige har spist. Det skulle lige være et view fra stranden her.